Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video, hvor vi i dag har den allersidste finale af de indledende runder af FNTS. Det er altså i dag, hvor vi finder ud af, hvem der kommer direkte til Grands, hvem der går direkte til Heats. Heats er by the way senere i dag, og jeg streamer det inde på min Twitch-kanal kl. 19. Så hvis du godt kunne tænke dig at se, hvilke af danskerne det er, der skal kæmpe for alle moneterne og alle bitchesne i år, så er det inde på min Twitch-kanal senere. Og nyd video med dig. Ej, det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Det heldige ved det, det er, at det jo ikke... Hvad er det, der sker her? Det heldige ved det er, at det jo ikke mig, der skal lave så meget arbejde. De har jo bare bedt om en masse dokumenter, så de kan få lov til at kigge lidt igennem. Og så kan jeg jo bare sende, Steam Trade historikken. Og så kan de jo også hurtigt opdage, at det kommer til at tage lidt tid lige at gå igennem. Men Portugal kunne være et dejligt sted, chat. Jeg har hørt, at deres regler er en lille smule anderledes. Men altså... Deres skole er så også sikkert fuldstændig elendig, og hvis du falder og brækker benet, så vil du nok gerne tilbage til Danmark. Trust. Jeg tror, det er det, der er allermest monka ved sådan ikke at bo i Danmark, chat, right? Det skal være sådan, hvis nu du brækker benet, eller du bliver rigtig syg, eller sådan noget. Hvis man er i udlandet, og du sådan... Hvis der sker et eller andet, fuck, jeg ville synes, det var monka, hvis jeg skulle operere os i Thailand, eller sådan noget. Det er jo... Altså selvom at det er sikkert sådan fuldstændig irrationelt, fordi det er sikkert mega dygtige læger og sådan noget, right? Men jeg vil bare ikke skulle fucking, der vil ikke være en eller anden, der skulle skære mit ben op for at se, hvad der sker inde i det. Hvis ikke han snakker dansk, kan han sige EØØ og rød grøn blod, det ved jeg ikke hvorfor, det skal han bare ikke. Oh damn. Det er bare blå sygesikringskort, you know. I don't know, man. I don't know. Jeg tror, du bliver sendt hjem, hvis du skal opereres. Ikke hvis jeg ikke er statsborger i det land, er der. Hvis nu for eksempel, lad os sige, at du rent faktisk var flyttet til Portugal og boede i Portugal fuldtid og var portugisk statsborger, så er der ikke noget at gøre, tænker jeg. Så kan du da ikke sidde dernede i fucking, eller hvad hedder det, i Braga, eller hvad fanden det hedder, og sige, jeg vil gerne til Roskilde og opereres. Altså, det er vist ikke sådan, det fungerer. Hvad mindre du har tænkt dig at betale for det hele selv og gøre det helt privat. Det passer mig egentlig så fint, så kan vi få lov til at komme over til Mikkel og Mune. Lille smule ikke særlig fokuseret på gamet her til at starte med. Må man sige, det er jo selvfølgelig fuldstændig for dårligt. Mune dør zonen. Mikkel handler med at blive pumpet i siden på et eller andet tidspunkt. Lad os lige prøve at se, hvad vi ellers har af danskere i live. Lige sige, vi har nogen. Det har vi sgu ikke. Det ser hårdt ud i game 1. Det ser ud til, at det er Queasy og Vino UK. Jeg ved ikke hvorfor, chat, men Vino han spiller ikke for Tyndra mere. Hvilket jeg faktisk var en lille smule overrasket over. Men det virkede nok lidt som om, han egentlig havde det okay der. UK York. Sjov content med Archie hele tiden. Hvad den anden de har? De har motor, tror jeg. Virkede faktisk det at være et okay sted for ham. Men jeg guess han ikke har fået nok i løn, eller whatever. Og jeg er pink. Pink er der også. Hey, true. Hvor fanden er Trulix for at ende af? Hvorfor er Trulix lige shing-shinget 10.000 km ud i zonen? Som om vi stadigvæk sidder og spiller heal off. By the way, chat, hvis ikke I har set det, så er der jo kommet nye zoner igen i Fortnite. Hvilket gør, at vi meget sjældent spiller heal off nu, hvilket er big W. Vi siger Vino, de tager altså førstepladsen i game nummer 1. Thomas dem ellers med Mythic Pump og Mythic Laser. Vi har Quizy Vino, som endte med at vinde det. Bedste danskere er Malibuga og Thomas. Mone og Mikkel får også et okay game. Og så er det altså Dexy og Hedra. Alle andre danskere får 0 point i game nummer 1. Hvorfor har du egentlig brugt flere penge på grafikkort end CPU, når Fortnite er CPU-baseret? Fordi jeg bare trykkede alt det bedste med. Jeg trykkede bare. Inden på klubben til MPF. Ah. Perfekt. Jeg har ingen anelse om, hvem af dem, jeg mødte dig, der er dig, dog. Det er lidt skjoldet ved det. Dengang, der snakkede vi ikke så meget sammen op, ved. That's a skjold. I'm sorry, 29. Oh my god, ODM ned i boksen. 200 pumpen. Hvad der sker her? Hvorfor står vi bare koger i den boks her? Huh.
Er russerne kvalet, mener du Thomas? Eller mener du dem, som contester Thomas? Fordi at dem, der contester Thomas, er ikke kvalet i dag. Han er uncut. Og jeg tror ikke, at de lavede Sigurd Grains, dem der kvalede Thomas de to gange her. Jeg kunne forestille mig, at Thomas kommer til at være uncut i Grains. De har spillet godt derfra i dag. Det, altså, hvis de får det uncut i Grains, så bliver det spændende for Thomas den season her. Fordi hvis de kan komme ned og fight for kortet dernede, jeg tror det bliver svært, hvis at Freddy han kvalder, fordi så kommer de jo også til at ville fight for kortet. Men hvis de kommer derned, og de kommer til at fight for øen, stort set hver eneste game, og de kommer til at spille Mythic Pump, Mythic Pulse Rifle hver eneste game. All I'm gonna say, bro. Så tror jeg sgu, vi vinder. Så tror jeg virkelig, vi vinder. Så er vi i hvert fald på det, man kalder den allerbedste mulighed, der nogensinde har været. Prøv lige hurtigt at shing-shing rundt om hjørnet. This is the season. Det er lidt som om, vi har været her før og sagt det før, chat. Men hvis vi spiller... Jeg tror ikke, det er hans væg, det der. Nej, skulle jeg til at sige. Hvis vi spiller alle gamesne med Pulse Rifle den season her, det er væsentligt det samme som at spille alle gamesne med Caddy Launcher. Det kan ikke gå galt. Det kan ikke gå galt. Nu har jeg tænkt over det, ikke godt, chat? Den season med Caddy Launcheren, right? Hvem landte på den i Grants? For det var ikke Thomas og dem, der gjorde det, var det? Var det russerne, eller var de contested off spawn, eller hvordan fanden var det? Der er no way, de spillede en sæson. Oh. Det er controller things, det der. Altså sådan noget der, det er forfærdeligt tilt at se på. For det er kun en controller, der nogensinde ville, altså... Om den 62, jeg ved heller ikke, hvordan det er 62. Men altså, Dyax, at han bare løber igennem hans edit på den der måde og løber om bag ham, det er kun controller, der gør sådan noget. Altså, der er aldrig nogen mus- og keyboard-spiller, der vil gøre sådan noget der. Nå ja, det var solo, det er sgu da rigtigt, det var ikke trio i Caddy Season. Fuck, bro, det havde jeg lige glemt. Refscore. Refscore. Bro, turn on money, så. Click hit, yes, yes. Hvad har vi ellers af danskere her? Ser ikke ud til, at vi rigtig har det helt store. Sæt i. I box. Hvor er kittet her, okay? Nej, det var faktisk en min. Det er fandme blevet sjovt, det her chat, når vi ikke skal heal off længere. Low key, bro. Alle løber tør for mats. Det er lækkert. Det her, det er Lilleball. Her er Quizzy og Veno. Nogle højt op. Samme kamp, jeg sæt i. Bedste danskere lige nu, det er altså Thomas og dem. De ligger på en 10. med 78 point. Vi har Refsgaard og Hellfire op som nummer 15. Mikkel og Mone ligger nummer 21 med 32 point. Så har vi fået... de skulle lige komme på leaderboardet. Jeg skulle lige sige, så har vi fået Dexia dem på boardet. Men de var allerede på boardet før. Og så har vi Pablo Ingo og Babies. Så hvis jeg contestet off spawn en dag, kunne jeg forestille mig... Nej, det er de sgu ikke engang. De har bare ikke fået placement endnu. Der har... 2 point. Men jeg har sagt det her de sidste 10 dage i streg på Discorden, hvor at mig og Slix snakker om, hvor godt det går lige nu, hvor jeg har sagt, bare vent Slix, lige om lidt, så sker der et eller andet. Der sker noget lige om lidt, fordi at det kan ikke gå så godt. Der skal ske et eller andet. Men samtidig, når det går virkelig, virkelig, virkelig dårligt, så er jeg også omvendt, så siger jeg, ja, det er ikke så slemt. Der kommer til at ske nogle gode ting snart også. Jamen det Marie, der er Anton ikke en del af bølgen. Det er ikke sådan, Maria hun døde. Nå, hun er ikke død alligevel. Nå, nu er hun død alligevel. Sådan, like, det bølger ikke. Altså, du er her hele tiden. Og Anton er også hele tiden. Det er en konstant. Ja, men jeg kunne være sådan en, der var mega trælsår. Ja, ja. Så vil jeg jo bare ikke snakke med dig. Så er det jo sådan, det er. Den Maria, mit wrist, det er ubeskriveligt godt. Jeg ved, hvad jeg skal gøre i alle situationer. Jeg har haft en søster og en mor. Og et par ekskærester før dig. Jeg er trænet til ukendelighed. Hvem har trænet dig mest? Din mor eller din ekskærester? Mig, hun er meget. Ja. Du ved godt, min søsters kælenavn, det er Skrakkel, ikke? Jo. Ja, hvorfor tror du det? Tror du det? Tror du det er en god ting at hedde Skrakkel?
først. Min søster, hun er slem. Hvad er hun det, hun var ung? Sviner mig til. Sige, det er useriøst, jeg ikke køber gaver til familien og sådan nogle ting, jo. Ja, det er sket før. Men det er jo. Men det har hun da ikke sagt til dig, mens jeg har været der. Nej, for nu køber du jo gaverne, Maria. Så er det jo sådan, at hun ikke sviner mig for at ikke købe gaverne, for nu er der jo rent faktisk nogen, der køber gaverne. Okay, Riske og Hellefire skal bruge en god dag i dag for at køre lidt fængs, Maria. Ikke lige, du... Altså, fix lige. Riske og Hellefire, de... skal du lige bruge godt game her imod slutningen? Det vil være super lækkert at få dem til at kvalde det. De skal cirka bruge top 40 i dag for at kvalde. De har allerede 68 point. Så jeg tror, at den burde være sådan nogenlunde sikker. Fuck, nu glemte jeg at sige til hende, hvad for noget mad vi skulle have i dag. Hvad for noget mad skal vi have i dag, chat? En eller anden kom lige med noget godt. McDonald's, it's not gonna cut it. Men det er for sent til alt andet. Det er mærket. Fuck. Shit. Beklager, hvis jeg har rodet noget lort for tidligere i dag. Nej. Hvor det bare til at lyde som om, at... Det var pizzabaren. Altså, pizzabaren, der gjorde, at jeg havde det hårdt. Sunset kunne være en god idé. Maria! Sunset, maybe? Ja. Det skal jo til at sidde, at vi lukker kl. 9. Nej, altså pis. Det er jo kl. 10, tror jeg. Jeg ved det ikke. Google. Luku, ja, lad mig lige tage fri fra arbejde for at være sammen med min kæreste, efter at have streamet i 2 timer, vores. Jeg tror ikke, det er sådan, verden den fungerer. Jeg håber jeg ikke, du tror, at man bare sådan kan stoppe med arbejde, når man har været på arbejde i 2 timer. Kender du det der, når man bare møder op? Man møder op på arbejde. Netto sidder i kassen. Man møder ikke kl. 8 til kl. 10. Får lige at vide, livet går ikke så godt. Så tager jeg bare hjem. Det er okay. Livet går ikke så godt. Sunset er fra 07 til 22. Prøv at se, gode ting der. Bum. Se, det siger, det kan ikke alting være dårligt. Maria er walking W and saving the family issues. Ej, det var fordi, at Maria hun godt se, at det er meget sjældent, jeg er sur. Og i morges, der var jeg en lille smule sur over the situation. Og sagde, at du ved... at alle mennesker i det her land her var inkompetente, og det livet ville være meget bedre, hvis vi boede i Malaga. Sådan nogle ting. Altså, mors liv, jeg sagde det. Jeg blev lige til at drysse lidt på, og lige luft ideen om, at vi ikke skulle bo i Danmark længere. Den blev ikke mødt særlig vel. Altså der vil andre folk sige, at man altid har valg, men jeg respekterer, at du er så committed til at bo sammen med mig. Det er jeg glad for. W's. Det siger hun kun for galleriet, det der dårlige. Hun vil aldrig nogensinde. Du er for addicted til at være sammen med din familie, Maria. Oh my god, Refson Elia, er han ikke? Bro, slukker man ikke bålet med splashene længere, eller hvad, chat? Ja, du var også din søster og sådan noget. Ja, men... W's i chatten, dansk sejr. Kom ind og sætte i, gutters. Ligger altså nummer 1 lige nu, Flixi og Grybin ligger nummer 2. Ganske udmærket for dem. Refsgaard og Hellfire med det her fantastiske game. Altså råd hele vejen op på fjerdepladsen. Det er verdensklasse at se. Thomas og Malibuka op som nummer 16. Vi har Mone og Mikkel, 2 hold, der er kvalet direkte til Grand Finals. Er altså også rigtig godt med i dag. Det er gode takter til Grand Finals, at de lige tokler en lille smule i dag. Lidt bedre er det altså kommet med nu her for Pablo Ingo, der fik jo okay game her. En sjæl plads. Dejligt at se. Og Dexy havde en god start. Slået en lille smule ned. Er kommet lidt efter det igen. Men var der ikke 4 games for Pablo dem? Nej, der var kun 3. Vi har stadigvæk et par hold. Nok at have en god CPU, og så syge med de grafikkort. Så, kunne jeg forestille mig. Uden lige at vide, hvad 5M lige handler om. Hvad der sker her? Bro. Oh my god. Merging clutchede den. Men død. Hvad skete der lige? Hvad skete der lige? Blev de bare fuldsendet i en boks? Mens de sad i en busk, eller hvad? Prøvede de at lande i den samme busk som de andre?
Jeg er så forvirret omkring, hvad der lige skete. Det er fandme ikke godt, chat. To games tilbage for Anders og dem. De skal sat med clutch op nu. Fy for helvede de issues. Der er fandme problemer der. De skal altså inden for top 15 højst sandsynligt. Og de har kun to games til det. De fik 10 point i det game der. Det kommer ikke til at hjælpe dem særlig meget. Back to back wins. Altså, i finals. Det går til sådan ud. 15. Skal jeg. Sidste gang vi tjekkede det, der var der noget færre viewers. Og jeg sværger. Det er hver eneste gang, at der sådan bliver plusset viewers, så er det unge viewers. Hvor kom de fra? Jeg ved det ikke. Jeg tror, de kom flyvende fra toppen af, Abu. Sangil, ikke også dansk? Jo, men han spiller ikke i dag, mate. He's not playing today. He is not qualified. God ting for Pablo og dem også. Jeg er lige hurtigt på at se, hvordan er det med dem. De skal altså bruge en god uge, mener jeg, for at komme i reboot-rampen. Det er faktisk lidt chokerende, fordi de har jo været rigtig gode i de andre FNCS'er. Så de burde være bedre, kan man sige. Han er sommer som fliktiderne. Damn, ja. På Thomas skole? Nej, han har været fuldtid i 3 år. Var han ikke på efterskole? Jo, sådan er på efterskole. Jeg ved ikke, hvor længe han er tilbage i efterskole over chat. Der kan ikke være ret længe. Der er lige en måned eller to nu. Eller anden måned måske. Jeg ved ikke hvorfor, chat, men jeg føler, at det her det er sådan et år, hvor alle bare har været på efterskole. Det er helt vildt. Helt vildt så mange, der har været på efterskole i år. Og er det ikke sådan, der er jo selvfølgelig folk, der går på efterskole hver eneste år. Men sådan lige præcis i år, der synes jeg, det har været fuldstændig vanvittigt. Hvor mange der snakker om, de skulle på efterskole. Er Hitter og Dixie ikke også videre? Er det ikke deres anden finale? De skal bruge en god dag i dag for at kvalde direkte til Grants. Men Jubel. Lyd, eller er det mig? Det er dig, tror jeg. Har blevet med 11 builds nu. Refreshet skal til at komme. Nu har jeg jo sagt før, at der er kommet nye zoner, og der højst sandsynligt ikke ikke bliver noget heal off, men når zonen spiller tilbage igennem gamle builds så mange gange i streg, så bliver der sgu nok en eller anden form for heal off her. Pablo M har heldigvis 4 splashes. Det ud til, de har rigtig mange splashes faktisk. De har 10 svin. Det er nogen flere end gennemsnittet her, det tør jeg godt love. Det kunne godt gå hen og blive okay. Babies kommer ind bag ved en her. De får også de 2 eliminations. Pablo spiller sit liv. Han har ikke flere splashes, han skal hælde zonen. Han dør desværre. Men Babies stadigvæk i live. Og han har altså splashene. Hold da op, der ligger mange shotgun-skud der. Vi prøver at se, hvad de andre har. Men der er mange af de andre, der sikkert har sløb. Han kommer til at outheale, Vortexas. Så det er en top 3 nu. Okay, we dance on it. Hver mand er gået hver sin vej for at prøve at se, om de kan finde mere healing. Jeg tror altså, ham der er gået herned, han har trukket det længste strå. Monaco der bull her, han er altså løbet det sted hen, hvor der normalt er rigtig meget hvid healing. Der er no way, han ikke vinder den her. Han har én mister, han kommer til at have 2 mister og en flopper. Venter med at spille flopperen, fordi han ved, at han kommer til at tage stormsigt næsten nok højst sandsynligt. Nu sagde jeg, at der ikke var mere heal off, så fik vi sgu lige en alligevel. Sådan er det, når zonen spiller frem og tilbage hele tiden. Der rammer han heal off, han vinder den sgu ikke. Oh my god, det var tæt. Det var faktisk det, at han ikke spiste flopperen, det var det, der gjorde, han vandt. Lidt troll, han ikke stod på bålet under al den tid her. Flixi, Greipi, første. Det er dem, der lander der, hvor jeg lander normalt jo. Det er jo faktisk ikke lige helt dumt at se, at det går godt for dem. Kampi og Sadie ligger altså nummer 2. Og Queasy og Venu nummer 3. Det er hurtigt på at se, vores bedste danskere, det er Refskov Hellfire på 10. Pablo og Baby spiller sig altså rigtig fint op på en 11. der. Det kunne godt se ud, som om de er ved at secure en Grand Finals plads. Thomas HD, den tredje bedste dansker på en 23. lige nu. Vi har Mikkel og Mone på en 25. Begge de her hold er altså kvalget Grands. De kan være lidt ligeglade med, hvordan det går i dag. Dexy og Hedra skal bruge point i dag. Så lidt bekymrende, at de ikke lige fik et bedre game her. De skal lige have 2 gode games til sidst, og nogle andre, der virkelig også skal have gode games nu. Det er altså Anders og Marine, der skal hele vejen op i top 15 i hvert fald.
Ser en lille smule svært ud lige nu. Top 15, det er altså 94 point, og de har 18 efter 4 games. Vi er nødt til at logge ind, chat. Det her, det kan være det sidste game i den her FNCS. For andre som er regnet. Eller det bliver ikke det sidste, der er jo stadigvæk en game mere. Men de skal altså op til top 15. Right? Op til top 15 skal han. Og der må bare sige, der er sgu lidt vej lige nu. Det er der. Det må man bare ærligt indrømme. Vi skal bruge back-to-back rigtig, rigtig, rigtig gode games for Anders. Mødgen får det første kill der. Det er altså ikke dårligt. Mødgen over på 4 eliminations det game her. Nu lad os lige prøve at se, hvor mange match han har. Kommer hele vejen op på 70. De har begge to Katana. Minimum point for at kvalde. Jeg vil sige, hvis de kommer på 70 i det game her, så er der gode muligheder. Men der er også stadigvæk, hvad hedder det, 32 point deroppe. Hvis de kommer på 70, så vil det betyde, at de har fået 50 point i det game her. Så hvis de får 50 point næste game igen, så ender de på 120 eller sådan noget. Og så tror jeg, det er omkring top 20. Og så er spørgsmålet, om det er nok. Det er overhovedet ikke nok, de skal lige sådan i top 7 eller sådan noget. Jeg har set lidt cooking matematik for lidt forskellige mennesker. Nu må vi se. Top 42 lige, eller 42 point lige nu, det er i hvert fald ikke nok. Det er vi alle sammen enige om. Men lad os håbe, at de lige kan holde sig selv i live. Placement er ikke rigtig begyndt at rykke ind endnu. Det er sådan omkring top omkring top 10, hvor det begynder at blive rigtig sjovt. De har altså kun 8 builds. Så det skal snart til at ske et eller andet. Han har siddet og det på igen her. De løber ind bag dem her. Faktisk lidt overraskende, at de bliver overrasket over andet, så dem kommer rundt om hjørnet her, fordi splashen. Det er en vigtig splash. Kan vi få poppet juicen også? Og så får vi også vores kill nu her. Bang. Der er flere splashes. Der er mats. Nice. De her. Der er sådan lidt en different situation, altid skal over dem der. Please. Oh my god, jeg troede ikke, han ville ramme det der floor der. Godt B-hop her. Han kommer fint fremad. Han har stadigvæk pre-edited på. Marine er død. Anders, det er vigtigt, du holder dig i live her. Nej. Tjek til 50 point. De skal nok vinde den sidste game nu, ser det ud til. Det her så lige inden al placementen, den begynder at tikke ind. De får top 10 her, tror jeg, eller noget af den stil. Prøv at se, hvem der ellers er i live. Så jeg ud til, at de er de bedste danskere i det game. Lad os se noget Taser og Mustache. Nu er vi i gang. Der har været lidt pøft på timelinen i dag mellem de to, men når alt kommer til alt, så er det to gode spillere. Og det gode Fortnite, så bliver man meget hurtigt meget gode venner igen. Spillet er altså ikke game 1 i dag, at jeg har 176 point, så de chiller i dag, må man sige. Hold op. Det er bare over for Anders. Det er nogle gange de bedste spillere, når de er i de værste situationer og udfordring til allerstørst ud, det er der, de tokler med. Men jeg tror, at Anders dem, de godt ved, at næste game, det skal være et W, for at det går dem virkelig godt i den turnering her. Hvor er det ærgerligt. Hvis de lige havde fået et enkelt refresh, eller måske nogle af de første game, at de ikke var døde over spawn. Jeg tror, de havde chillet rigtig, rigtig meget i chat, hvis de var landt det sted, de gjorde i starten fra første game af. Eller undskyld, det sted, de switchede til. De landt Bastion til at starte med, og de swappede til, hvad hedder det? De swappede til at lande det split der, som Dexie af dem, de lander. Det er ud til, at de er noget bedre end Dexie af dem, og Mastasian kommer bare til at vinde det game her. Der er ikke så meget at raffle om. Så tager vi lige en pomfrit på. Kan jeg selv ligger nummer 1. Taser og Mastasian nummer 2. Jeg tror også, at de har spillet et game mindre end alle andre. Det er altså ret flot. Pixie og Gripey får ikke rigtig godt game her. De falder en lille smule. Bedste dansker lige pt. Er altså Refskov og Hellfire. Ligger nummer 15. Pablo og Babys ligger nummer 18. Malibuga. Som så det, nummer 21. Mikkel og Mohn ned som nummer 29. Anders Lem op som nummer 33, hvilket jo er fint, men jeg har altså kun ikke game tilbage. Der skal ske nogle ting og sager her. Det må man bare ærligt indrømme. Så har vi Scroll og SkyV, der har en rigtig skidt dag i dag. Og de skulle altså bruge en god dag i dag for at kvalde til Reboot Rounden. Så det ser også ud til, at det er et early exit for dem i FNCS. Ingen danskere videre, GG! Nej, det er ikke helt sådan, det fungerer, Malte. Rolig. Vi kommer til at gennemgå bagefter, hvor mange det er, der går videre. Der er nogen, der er guaranteed videre. For eksempel Mona og Mikkel, de er guaranteed videre lige meget, hvad der sker. Thomas og dem, guaranteed videre lige meget, hvad der sker.
Hellfire og Refskov. Guaranteed videre lige meget, hvad der sker. Dixie og Hydra laver heats lige meget hvad. Fluxy dem laver heats lige meget hvad. Hivtje dem laver heats lige meget hvad. Så det er ikke helt rigtigt, at vi ikke har nogen danskere videre. Vi kommer til at få rigtig mange danskere videre. Vi skal bare lige hurtigt finde ud af, hvem det er. Det skal vi nok gennemgå efter det fantastiske sidste game, vi har. Hvad siger vi, chat? Mone, 13 år gammel, muligvis 14. Han påstår, han er 14. Men jeg har lidt en idé om, at han påstår, han er 14. Fordi at dengang, hvor han påstod, han var 13, der var han måske ikke helt 13. Og han blev nødt til at være 13 for at spille dengang. Så jeg kunne godt have ham anklaget for at være 13. Men. Vanvittigt flot, det må man sige, det er. At tage en mand, som ikke sådan normalt kvalder finals i Mikkel, og så bare, du ved, virkelig gør det godt sammen. Det må man skulle tage hatten af for. De har grindet de to, det er dejligt at se. De er blevet vanvittigt dygtige spillere, det kan man ikke tage fra dem. Spiller meget på musklerne. Men det skal også til en gang imellem. Den her zipline her, den er... Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Måske også lige deres format, hvor WG gamet faktisk tæller en god slat. Alle danskerne er døde i det game her. Lad os gå på height. Hvor er det vildt, at man kan sige, lad os gå på height, og så bare klikke på et navn, og så vide, hvem det er, der er deroppe. Altid. Hvem er bedst, Klix eller Thomas HD? Well, man kan sige, Klix, nu er han jo bandet fra Fortnite i meget lang tid, så man kan sige, det er lige relevant, om Klix er god lige nu. L-Klix. Fucking team og svin, mand. Hvad er klokken? Klokken, den er 22:33, mate. Jeg minder om, nu når du lige spørger, hvad er klokken, så minder det mig faktisk om, at jeg lige hurtigt skal have postet noget her. Det er quick. Godt, du siger det, mate. Godt, du siger det. Ty. Hvordan spiller man NA-koppen? Det er et godt spørgsmål, mate. Skift din region til NA og Q. Men husk, at der er, der er region lock, så du kan ikke rigtig spille turneringen. Hvis du gør det, og du spiller EU, så får du sgu band. Det er godt. Hvorfor er Klix bandet? Du kan se det inde på hans Twitter, der har lavet sådan en hashtag free Klix video, men det der basically er sket, det er, at der var en streamsniper, der løb rundt og streamsnipede om hele game, og så til sidst, så sagde han sådan, at nu skulle han lige splashe ham en gang, og så splashe om streamsniperen ham en gang, og så fik han ban. Og det fungerer sådan i Fortnite, at når du får et ban på mere end 7 dage, aka 14 dage, jamen så bliver du diskvalificeret for den FNTS, der er i gang, og du bliver diskvalificeret for den næste FNTS. Hvilket betyder, at Klix ikke kan spille den her FNTS, han kan ikke spille den næste. Og det betyder, at når han ikke kan spille de to, at han ikke kan kvalde til World Cup i København, som er den FNTS, der kommer efter den næste. Så effektivt er han basically blevet bandet i 8 måneder. Hvilket er en lille smule ubehageligt. Han har den der last session qualifier der, hvor han stadigvæk kan kvalde, hørte jeg nogen snakke om her den anden dag. Jeg ved ikke, hvor nemt eller svært det er at kvalde i de games. Men der er åbenbart en lille chance for, at han stadigvæk kan finde en måde at kvalde på. Men det ville nok have været nemmere bare, du ved, at fortsætte på hans account den her gang. Sugede Venu bare lige alt lortet der, eller hvad? Venu, han ligger bare nokt, så suger han bare lige det hele. Alle matchen lige foran sin due. Dem skulle han sgu ikke lige bruge. Det er Dyax, dem der kommer til at vinde den her. Han er heal off, det har Mr. Miyagi altså ikke. De kommer til at vinde sidste game. Lad os få kigget på det her. Bedste dansker i dag bliver altså Refskov og Hellfire. Kan det virkelig passe? Det bliver simpelthen... Eller hvad? Ja, det må det jo blive. Bedste dansker bliver altså Refskov og Hellfire. De ligger altså top 20. Det er ikke lige det bedste, men vi var godt med fra start af. Knap så god en afslutning. Pablo Ingo og Babies, de slutter som nummer 21. Malbuka og Thomas slutter som nummer 22. Så skal vi finde Mikkel og Mone, der slutter som nummer 29 i dag. Anna som regn skulle bruge i hvert fald top 20. Så det er nok altså ikke nok det her. Det er top 33 for dem. Så er der Dexy og Hedra. De skulle altså også bruge en god dag i dag for at kvalde til Grands. Jeg tror heller ikke helt, det er nok for dem. Og så er der Skrull og Skype, som har haft en rigtig, rigtig dårlig dag i dag. Men lad os se, hvordan det shaker op det hele. Lad os lige prøve at lukke Fortnite en gang her. Quick. Det her det er altså Serious Points, leaderboard. Det er det her, der afgør, om du kommer til Grands, om du kommer til
heats, hvad det er, du ender med at ramme. Og vi har jo en, et par mennesker, som var i contention til at komme langt i den her turnering her. Derfor har jeg lige hurtigt, den her, den puller jeg lige hurtigt op, fordi det er herinde, hvor at vi kan ændre de ting. Det her, det var dem, der var guaranteed kvalidag. Det her, det var dem, der skulle bruge en god dag. Det her, det var dem, der var guaranteed reboot. Og det her, det var dem, der skulle bruge en god dag i dag for at klare rebooten. Så lad os prøve at se, hvordan det gik. Thomas og Malibuka, som vi sagde, guaranteed kval inden det hele startede i dag. Så de ligger altså stadigvæk heroppe med grandkvalen. Det er pisse lækkert og dejligt. Så skal vi finde Mikkel og Mone. Hvor langt nede er de? Bum, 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 bum. Mikkel Master og Mone 7, de rammer den altså her. Den 24. Så de er også kvalificeret sig til Grand Finals. En virkelig fin FNCS, må man sige, de har fået top 39, top 76, top 29. Virker til, at der er en lille smule problemer, når at gamesene bliver mere stacked, og det bliver mere finals-like. Det må man jo, det må man jo nok ærligt sige. Men de har altså haft rigtig godt styr på Opens, de har haft rigtig godt styr på semis, det må man give dem. Så det er selvfølgelig fortjent kval til dem. Så kunne vi godt tænke at se Refskov Hellfire, og dem får vi altså ind på 30. Det betyder også, at de er kvalet 100% sikker til Grants, så lad os smide dem op. Lad os smide dem herop en gang. Bang, sæt dem ind der. Bum. Så skal vi se Dexy og Hedra, om de endte med at klare den. Og de havde jo altså ikke en god dag i dag. Vi skal håbe på, at de lige præcis er nummer 40. Det er de altså desværre ikke. Vi skal prøve at se, hvad det var, de endte. Så det er altså de tre hold, vi har videre direkte til Grants. Dexy og Hedra, de ender som nummer 46. De ryger altså i stedet for over i den her pulje af spillere herover. Lad os lige hurtigt tage alle dem her, og så bare lige kopiere dem herover en gang. Så kan vi sætte dem ind. Soran og Splash er de næste, vi skal finde på listen en gang her. Det kan godt ske, at det bare bliver en search angle. Jeg kan også scrolle stille og roligt for at få lidt spænding til, at vi finder nogle danskere. Vi har Fredoxy og Jerky, som vi så, vi allerede har sat herop. Fredoxy og Jerky sikker videre til Search Weeken. Havde altså en rigtig god første uge, men fandt en lille smule af hen ad vejen, desværre. Steno og Livsje også. En sikker Search Week til dem, som bliver spillet i næste weekend, hvor det er sådan, at der bliver spillet 5 games. De 5 bedste hold for de 5 games går videre, og også de 5 vindere. Så det er en lidt speciel weekend. Det er også lidt det, man kender som Reboot Rounden. Hen og Paco går faktisk videre til Search Week, hvilket er super fint for dem, må man sige. Lad os prøve at blive ved med at rulle her en gang og se, hvad vi finder. Vi skal til at finde nogle danskere her. Pablo og Babies. Ser ud til, at de klarede den i dag. Bum, de er altså videre til Search Weeken. Tillykke til dem. Super, super fint. Og har vi flere? 82, 83, 84, 85, ingen danskere. 86, 88. Stor Splash i bingo, den skulle. Hold kæft, hvor de bingoer den chat. De bliver altså præcis nummer 90. Nu skal jeg lige være sikker på, at de ikke har lige så mange point. Der er noget tiebreaker værk her. Der er noget tiebreaker værk her, og jeg ved ikke, hvordan tiebreakersne fungerer. Det ved jeg heller ikke, om Kinshan selv har lagt ind. Men det er en tiebreaker imellem Sohan, Pixel og Cupertino. Så man kan sige, hvis den bliver coinflippet, hvilket nok ikke gør. Jeg kunne forestille mig, at den måde tiebreakeren fungerer på, det er dem, der har haft den allerbedste uge i alt. At det er dem, der går videre. Så vil det altså være Sohan og Splash, fordi de har en 56. plads. Så jeg tror, at det betyder, at de går videre. Men det betyder jo altså også, at det desværre er slut for Cupertino. Det betyder, at Skrull og Sky, der jo, på trods af, at de var i final i dag, ikke klarer den. Og Anna, som har regnet, klarer den altså heller ikke. Det kan også ske, at det er average placement. Hvis det er average placement, så tror jeg faktisk, at vi kommer til at få lang næs. Fordi så er det sgu nok de her to her, der får lov til at gå videre, fordi de har den laveste herover, hvis det er average placement.